Ej. Hvad står der på det? Så Lars Christensen, jeg er pølsemanden her fra Jørgen. Jeg er tidligere skolelærer, har haft de bedste unge mennesker i hele livet her de senere år. Det savner jeg helt vildt meget. Så. Vi har selvfølgelig dronningen. Her har vi Margrethe. Yes. Ja. Og? Thulesen. Yep. Yep. Ja. Hvem tror du? Skal jeg så vælge, hvem der har mest indflydelse? Okay. Det er, hvad hedder det, ham der hedder, han er formand for Mærsk. Ham fra Dansk Industri. Ham fra Dansk Industri, han sidder i en vigtig magtposition. Han har indflydelse på rigtig mange mennesker. Det er det indflydelse, det har han. Sådan land, han har magt, det er bestemmer det svært. Jamen, det var ham, der vandt valget, for eksempel. Ja, hvem? Er det helt okay, vi har lige en her også, hun har vi også magt, men det er på en anden måde, men nu var de andre. Altså, vi har faktisk økonomisk magt, så de er også en del af, hvad hedder det, et netværk. Ja, okay. Hvem tror du er mest magtfuld? Så jeg tænker, enten så er det Lars Løkke eller ham fra Mærsk. Ham fra Mærsk eller Lars Løkke? Det er faktisk... Altså, ham fra Mærsk og Mærsk styrer jo stort set, når det er ham, der sidder på det penge. Så jeg tænker, der er noget, der er vildsomt nok. Kender du til magteliten? Ved du, hvad det er? Her i byen, eller hvad? Nej, men i Danmark. Kender du til magteliten? Jeg ved, hvem de er. Ja. Men altså, jeg følger lidt med i dem. Hedder det magteliten? Ved du, hvad det er? Ja, tror jeg. Hedder magteliten. Kender du noget til det? Det er, synes du, det er fair, at for eksempel ham her fra Mærsk, de støtter blå partier frem for de røde i deres valgkampagner? Altså, de giver dem rigtig mange penge. Ja. Nu siger jeg selv, at jeg er selv blå, så altså, på den måde, så ja, og altså, på den måde nej, det er, hvad det kommer an på, hvad man ser det i forhold til, altså, om det er flygtning eller hvad det er. Altså, det kommer an på, hvad det er. Men synes du, det er fair over for de røde partier, at de blå partier får rigtig meget støtte, fordi de gerne vil have en lavere skat på store virksomheder? Nej, jeg synes, det er jo lidt, som at sige, at snyde og betale dem, at sørge for, at det er dem. Ja, det skal selvfølgelig være fair, at det skal blive ligesom. Fordi de andre partier, de får jo også økonomisk støtte, men Venstre er bare det parti, altså de røde partier er dem, der får allermest økonomisk støtte. Det er jo ikke fair. At de blå, de får mange flere penge til deres kampagne. Ja. Men det er jo ikke fordi, at hvordan får de de penge? Det er bare støtte. Ja, støtte. Som for eksempel ham, der kommer på Mærsk. Men det er nok for, at de har flere penge, tror du ikke? Jo. Det tror jeg ikke. Synes du, det er fair over for rød blok? Nej, men det er meget forudsigeligt, fordi den højre fløj, de vil jo bevare det etablerede, mens man kan sige, at Venstre, de vil gerne forandre. Og så er der nogle virksomhedsejere, blandt andet en organisation som Mærsk, de vil jo ikke forandre nogen. De vil gerne tænke, at de fortsætter som de er. Så det er meget forventeligt. Men jeg synes ikke, at det er fair, nej. Okay. Det er ikke godt i andre, ja. Jamen, det siger, det er selvfølgelig ikke fair for de andre, men der er også sådan en anden vej, der heller ikke er fair. Ja. Det der i det er jo, du kan ikke undgå. Hvis ikke det er officielt, så er det uofficielt. Ja. Og på en eller anden måde, det er ikke noget, du kan stoppe. Nej. Det er ikke fair, men du kan ikke stoppe det. Ja. Nej, det har jeg gennemskuet. Altså, sådan er det bare. Og Rød Blok, de får jo også tilskud igen. Det gør de. Ja. Så det har jeg et meget afslag. Hvad kampagner der? Nej, ikke rigtigt. Altså påvirker det din? Nej, det gør det ikke. Det er mod, det er jo, at der sidder nogen uden for regeringen og sådan set kan styre regeringen. Nemlig. Og der vil også kan styre, hvordan det skal foregå hjemme. Uden de tager noget indflydelse, uden de tager noget magt selv. De står der selv, de lever bare på, at de andre laver en fejl, og kan score på det. Og det er jo det, Dansk Folkeparti gør. Jamen. Nogen gange. Ja, ikke? Ikke altid. Okay. Som vi sammen beslutter, hvad man vil, ikke? Jo. Så er du ikke påvirket af nogen andre. Mm.
hvor får du dine holdninger fra? Altså, for eksempel, er det valgkampagner? Er det fjernsynet? Det er fjernsynet valgkampagnen, ja, men det er jo kun for at trække stemmer til dem, så det kan man ikke regne med. Det er mere en dagligdag, man skal følge med. Ja. Yes. Jeg synes ikke, man kan regne med dem, fordi... Fordi der er valg, det kan du ikke regne med. De siger, det ser du også. Der er rigtig mange ting, der ikke kommer. Ja. Ikke kommer alligevel. Ja. Super. Ja. Det alligevel ikke påvirker folk, eller borgerne, så... Ja, ja. Jamen, det ved jeg så ikke. Så er det ikke rigtigt. Det kan være, at det bare min generation, der ligesom har at vende sig til det. Men det kan godt være, at hvis det er den yngre vælgergeneration, så er det godt være, at tingene ændrer sig. Ja, det er det.